har min dejlige lillebror Anders som support kende. Just because. Har jeg ikke noget, du ser for en? Okay, just this. Okay. Welcome to Summoner's Rift. Look how cute he is. Åh. Jeg er jordenlæge på. You shoot panda! Jeg er jordenlæge. Hey, stop pinging on my screen. Hey, go, hey, go! Shugi, shugi, shugi! Hey, der har vi kæft. Åh, drejlig! Yeah, det er small team. Åh, nej, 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 Big targets are the best. There's more to aim at. Yes, they make sure it is this small. Yes, they make shurikens this small. Shoo shoo panda! Shoogie shoogie shoogie! Shoogie shoogie shoogie! Hello, the hair cute! For fedt, det er ikke noget. Hov, det er godt. Hey, don't walk in me! Og man kan ikke stoppe, når han bliver sur, fordi den går ikke engang ned igen. Åh, lidt. Ja. Nice harass. Hey, jeg fik noget lastigt. Ja, man kan kun skade en gang. Det er lidt noget. Meget nemmere at spille jungle. Jeg kunne ikke koncentrere sig så meget. Den ene viewer jeg har kommer til at bokse så meget over min dør. Jeg siger til næste gang, jeg er ved at gå amok. Nu har jeg også en hopse her til næste. Nu var jeg last i dag. Den kan jeg finde ud af at ramme. Jeg har ikke noget meget lidt væk. Ja, det er også, hvis det er, skal jeg ja, vi fik et kill. Jeg havde jo ikke brug for det, fordi jeg er jo på nade. Follow me!
Jamen, det har jeg brug for. Okay. Når du kommer i din bæreform, så er du bare... Bæreform? Han bliver til en monster. Monster. Monsterform. Jeg kan godt lide, hvor hedder det, hvor OP vi selv føler os. Vi er ikke sat næste ord endnu. Hvorhenne? Åh, der hvor vi kan blive ganket fra. Som hjælp din AD, kan jeg. An enemy has been slain. An ally has been slain. Jamen fordi at jeg forsøgte at hjælpe dig. Jeg kunne ikke nå hende. Jeg havde manglet kul. Jeg manglede kul del. Jeg manglede kul. Kul der også. Også det. Jeg kunne faktisk godt drikke. Jeg kunne godt drikke kul. Det er sådan dig stå. That's why we're here, right? To get me stuff. Hvad fanden var det for en aggressiv måde at gå ind i det egentlig? Ja. Det var så fuldstændig random, men jeg havde bare ikke nogen chance. Jeg havde ingen chance for at nå at komme med overhovedet. Og du siger det også bare uden at sige noget, som bare sådan... Kom igen. An enemy has been slain. Doing it. Kan du se, hvor du regner med, at jeg kom med os? Hey, så er vi nul. Hey, man kan deny løg alligevel. Og det er lige snart, det er som om, at lige snart jeg går baglæns, så vender min... Det går stærkt. Og du tog kildet endda! Fucking så, man! Fuck dig! Jeg har hovedet død. Sådan. Ej, hvor er du nederen. Jamen, I pumper jeg fuld liv! Du tager bare alle kildsene i din spørgsmål, mand. Hopper jeg bare ind og offrer mig for hårdt her. Det der, det så godt ud. Tak! Den tager jeg. Jeg havde faktisk rummet uden min dræb. Det var fandme også det på. God poke.
Jeg tror, du er lige stadigvæk. Kommer jeg nu? Får vi lov til det her, mand? Har du en vort på dig? Jeg vil sætte dig ned nu. Må ikke snart, de begynder at pinge lidt her sidst. Jeg tror, de søger det sidst, hvor han ikke gør det. Jeg går op i min ku først. Jeg ved ikke, om det er det rigtige, men det virker bare, som det er det, ligesom nogen bruger. Jeg kan også være, at jeg faktisk skal have en kugle her nede. Og man kan sige, min W, det er den, der gør, at hvad her, at det at der tredje bliver mere damage. Ej, det er jo helt vildt. Okay, jeg bliver sur lige om lidt. Jeg bliver sur lige om lidt. Men det gør jeg. Jeg bliver sur! Den sur lille lort. Hvad sker det? What's happening to me? Jeg er sur! I'm mad, bro. I'm mad. Jeg får sådan en job. I'm a maniac. Skader godt nu. Se, det gør vi. Det gør han ikke. Oh, perfect timing. Ja, det virkede også sådan. Det var super sødt af dig. Bitch. Jeg skulle nok have noget ulti, jeg skulle kraftigt have en kill nu. Han, ulti kan jeg kun bruge i mega form.
Og så der han gør sådan med hænderne fremad, og så giver det, hvad hedder det, bare burst damage, og den kors kaster sig med dem, hvis de så rammer ind i en mur. Så hvad hedder det, og så stunner den. Nice. An enemy has been slain. Hun har læst det, det skal man. Jeg går af sig selv, eller hvad? No one engages with that. I'm going to be mad soon. Må jeg se, at min skærm bliver bare rød, når jeg bliver det. Jamen det var det. Det kunne være. Ja, det ved jeg godt, så lige går til at lage det. Fuck, vi gør det, yes. Og så har jeg en masse healing pots. Hvorfor brugte jeg ikke dem? The tactics. Det er altid godt, når man glemmer det. An enemy has jeg har helt lyst til at købe det. Ej, det skal vi gøre. Vi har flash. Vi skal hurtigt have flash. Så bare flash hele tiden. Jamen de er blevet hurtigere til at target nu. Okay. Det skete i forrige patch, at det at de targeter meget hurtigere. Husk at sætte en walk. Nå. Now give me my reward. Yes, I have cake. Yep.
cake. I have cake. Oh, you have cake. We go to eat cake. See you.